Stil dig med fødderne i hoftebreddes afstand. Fold hænderne og drej håndfladerne frem efter. Stræk armene frem og træk skulderbladene fra hinanden. Pres rygsøjlen grundigt bagud og mærk strækket mellem skulderbladene. Når du kan mærke, at strækfornemmelsen begynder at ændre sig, løfter du langsomt armene op, mærker strækket i skulderbæltet og giver godt efter. Bliv et øjeblik i stilling og træk vejret dybt. Og slip i udåndingen. Slip så i hænderne og lad armene glide ned til siden. Slip i skulderbæltet og ryst lidt. Gentag øvelsen et par gange. Udfør bevægelserne i din egen rytme. Læg mærke til muskelreaktionerne. Arbejder musklerne, som du gerne vil? Eller må du være omhyggelig med at rette opmærksomheden hen til strækket og slippe bremsen i musklerne? Gennemfør rolige og langsomme bevægelser i dit eget tempo. Tag en dyb indånding og fold så igen hænderne og løft armene op og bliv i denne stilling et øjeblik. Bevæg nu langsomt overkroppen let til den ene side og giv efter i strækket, som du kan mærke. Kom langsomt tilbage i midten og gentag til den anden side. Giv efter og slip. Kom langsomt tilbage til midten igen. Stræk armene op og lad dem så glide ned til siden. Slip i skulderbæltet. Gentag øvelsen i en rolig og behagelig rytme. Når du arbejder til siden, skal bevægelsen altid føles rar. Når du mærker et stræk, træk vejret dybt og giv efter i strækket. Tillad forlængelsen i musklen. Først når du kan mærke, at strækfornemmelsen har forandret sig, har du oplevet en ændring, og musklerne begynder at arbejde normalt. Læg mærke til den korte side, den side du bøjer hen til, og læg mærke til den lange side, den side du strækker i. Arbejd behageligt og blødt, så din muskulatur kommer tilbage til et normalt funktionsniveau. Ved næste øvelse koordinerer vi åndedrættet. Træk vejret dybt ind, når du folder hænderne, og slip i udåndingen, når du bevæger armene frem og op. Træk vejret dybt ind, og glid roligt til siden i udåndingen. Giv efter i strækket. Træk vejret dybt ind, og bevæg skulderen let frem efter i udåndingen. Pres brystkurven bagud. Mærk strækket, og giv godt efter i udåndingen. Giv godt efter og bevæg så roligt tilbage i midten. Gentag øvelsen til den anden side. Koordiner dit åndedræt. Træk vejret dybt ind og glid roligt til side i udåndingen. Giv efter i strækket. Træk vejret dybt ind og bevæg skulderen lidt frem efter i udåndingen. Igen pres brystkurven bagud. Mærk strækket og giv godt efter i udåndingen. Kom så roligt tilbage i midten. Og lad armene falde ned og give slip. Bevæg roligt venstre skulder frem og højre skulder tilbage. Drej håndfladerne op, træk vejret dybt og bevæg armene op forbi ørerne i udåndingen. Drej venstre skulder tilbage og højre skulder frem. Lad armene falde ned til udgangspositionen. Træk vejret dybt og gentag øvelsen i den anden retning i din egen rytme. Udfør øvelsen et par gange i begge retninger i en rolig og behagelig rytme. Tænk på, at du skal åbne skulderleddet, når du bevæger armene op. Håndfladerne skal pege mod loftet. Albuespidserne skal pege ned mod gulvet, mens du bevæger armene opad. Udfør bevægelsen i langsomme, gode rytmer. En sidste gang
tager du og bevæger hænderne opad i en blød, rolig bevægelse. Før dem op forbi hovedet og lad dem glide ned tilbage til udgangspositionen. Når du har arbejdet begge retninger igennem, lader du armene hænge, slipper og løsner i skulderbæltet.